Dette er en screencast-o-matic over forsøget fordøjelse af fedt. Med dette forsøg ønsker vi at undersøge, hvilken betydning gallesalte og lipase har for nedbrydning af fedt. Her ses et eksempel på et fedtstof, hvor det ses, at der er glycerol, og på dette er der hæklet en fedtsyrekæde. Carbon-carbon dobbeltbindingerne, som blandt andet ses på nummer 2, giver udtryk for, om det er et umættet fedtstof. En enkelt carbon-carbon dobbeltbinding er et monoumættet fedtstof, og hvis der er flere, kaldes det for polyumættet fedtstof. Disse fedtstoffer nedbrydes i 12-fingertarmen, hvor de først emulgeres af gallesalte, og derefter nedbrydes af enzymer som lipase, der dannes i bugspytkirtlen og findes i blandt andet pankreatin. De emulgeres af gallesalte, hvilket gør, at de får et større overfladeareal, hvilket gør det hurtigere for lipase at nedbryde stoffet. Til dette forsøg skal vi bruge frisk, uhomogeniseret fløde, 3 reagensglas, gallesalte, frisk lipaseopløsning, phenolrødopløsning, pipetter, 0,1 mol natriumhydroxidopløsning og et stokur. I hver af de 3 reagensglas hældes 5 ml fløde og phenolrødopløsning, hvorefter de rystes. Derefter tilsættes natriumhydroxidopløsning til reagensglassene, skifter til en mat lyserød farve. Der tilsættes samme mængde natriumhydroxidopløsning til hvert reagensglas. I glas nummer 1 vil vi nu tilføre 5 ml vand og en smule gallesalt. Glas nummer 2 tilsætter vi en smule gallesalt og 1 ml pankreatinopløsning. Glas nummer 3 tilføres 1 ml pankreatinopløsning. Når fedtstoffet nedbrydes, vil disse glas vil blandingen skifte farve. Derfor bør vi se, at glas nummer 1 ikke skifter farve, da gallesalte kun emulgerer fedtstoffer, når den ikke nedbryder det. Glas nummer 2 bør vi se, at det skifter farve relativt hurtigt, da gallesalte er med til at emulgere, hvorefter pankreatinopløsning eller det enzymet lipase kan nedbryde det relativt hurtigt. Og glas nummer 3 bør det skifte farve relativt langsomt, da lipase skal arbejde helt alene. Disse data er taget fra THEA, hvor vi ser, at glas nummer 1 ikke skifter, glas nummer 2 skifter efter 1,5 minut, og glas nummer 3 efter 3,5 minut. Konklusionen er så, at vores data faktisk stemte overens med vores hypotese. Vi har i dette forsøg forsøgt at holde variabelkontrol, hvor vi altså kun har ændret en variabel ved hver forsøg.